I den her lille film, der skal I få en lille introduktion til Akropolis, som ligger her bag min venstre skulder. Oprindeligt betyder ordet Akropolis højborg eller højby, og man mener faktisk, at det var det første sted, som blev beboet i det her område, og det der siden den bliver til byen Athen. På højen, klippen, er der nu et religiøst centrum, eller det var der i hvert fald i antikken, primært til ære for Athene, som jo var byens skytsgudinde. Det blev hun efter et opgør med Poseidon, som også er en af de store græske guder, det ved I godt. Kampen imellem de her to guder bestod i, at man tilbød gaver til byen. Athene hun tilbød et oliventræ, og Poseidon tilbød en saltkilde. Og man mente altså, at Athenes gave var den bedste, og derfor blev hun valgt til byens skytsgudinde. På Akropolis er der opført et tempel, det der hedder Erektaion-templet, med de meget berømte karyatidefigurer, kvindefigurerne, som fungerer som søjler, og det kan I se lige over min venstre skulder. Ellers er det allermest kendte tempel, eller skatkammer, kunne man nærmest sige, Parthenon-templet, det store doriske tempel, som ses mest til højre på Akropolis. Det er opført til den jomfruelige Athene Parthenos, og er et af verdens 7 vidundere. Akropolis blev faktisk ødelagt under perserkrigene omkring 480, og alting blev smadret og brændt af og destrueret, og man overvejede faktisk, efter man havde vundet perserkrigene, om man overhovedet skulle genopføre Akropolis. Det gjorde man dog i en periode under Perikles, hvor man var kommet til penge. Hvordan man var kommet til dem, det var igennem det Dediske Søforbunds kasse. Det kan vi snakke meget mere om. Og man genopbygger Akropolis, og blandt andet bliver der så sidenhen også bygget et lille tempel til ære for Nike. Det er ikke så lille endda. I kan se det som den lyse bygning på Akropolis. Det er faktisk først bygget under en senere krig, nemlig krigen mod Sparta, den peloponnesiske krig, hvor man håbede på sejr. Det gik ikke helt sådan, men man forsøgte at skaffe sejren til sig ved at bygge det her sejrstempel til ære for Nike. Imellem Parthenon og Erektaion-tempel kan I se indgangspartiet, det der kaldes propylærerne, som jo har været en meget, meget flot indgang, når man kommer op ad trappen op mod det hellige område, og propylærerne adskiller også det hellige område fra det mere almindelige område. Hvordan bevaringen er, altså lige nu ser det jo flot ud stadigvæk, men særligt Parthenon-templet har været igennem en hel masse forskellige anvendelser. Blandt andet har det jo selvfølgelig været brugt som kirke, som en kristen kirke, og en hel masse andet undervejs. Men nu gør man selvfølgelig en masse ud af at bevare det som den klassiske storhedstid, som Athen jo er stolt af.